Steiner Kvarlelejen. Take one. Goddag og velkommen til Steiner Kvarlelejen. Vi sidder her i dag med Sara Ryge, hvor vi vil stille nogle spørgsmål om hendes interesser inden for mad. Og ja, lad os tage den fra starten af. Kan du fortælle mig lidt om, hvor din interesse inden for mad den begyndte? Jamen jo, jeg tror sgu det er hjemmefra familien, eller sådan det der med, at man har en mor, som går mega meget op i mad. Ja. Og så tror jeg bare, så har man jo sådan smagt på meget forskellig mad, og så har man på den måde, så har man sådan lært at nyde mad, og lært meget forskellig mad, og smage meget forskellig mad, og så på den måde, så vil man jo også gerne selv lave god mad. Ja. Fordi man ikke kan undvære det. Mm. Så det er din mor, der har været din inspirationskilde, eller hvad? Ja, det er det. Det tror jeg helt til. Det er hende, der ligesom er god til det der. Ja. Men kun mad, du selv, altså du kan lide at lave til dig selv kun, eller det er... Ej, jeg kan ikke så Ja. Det var et godt spørgsmål, ja. Det var jeg stille her, præcis. Er det kun mad til dig selv, du godt kan lide at lave, eller elsker du at lave mad til andre mennesker? Eller? Ja, jeg tror, jeg synes, det er det er rigtig fedt at lave mad også til andre mennesker. Ja. Fordi så er der ligesom nogen, der kan sige, komme med det respons på, hvordan det smager. Sådan. Man synes aldrig, at den mad, man selv har lavet, smager så godt. Mm. Så det er mere troværdigt, hvad andre siger. Har du nogensinde fået kritik for det mad, du har lavet? Ja. Nå, det har du. Ja, det tror jeg nok, jeg. Eller, jo. Ja. Men jeg kan ikke sådan lige huske i givende situationer, men det går nok galt en gang imellem. Hvad? hvad er sådan din yndlingsland at lave mad fra, hvis man kan sige det sådan? Er det italiensk, eller er det tibetisk? Det er nok sådan lidt forskelligt. Måske er det Thailand. Thailand? Ja. Ja. Men det er også, når man selv har været der. Sådan, så, oh, så bliver man sådan. Og du har rejst længe i Thailand? Ja. Sådan, ja. Så bliver man lidt inspireret. Ja. Du når en ny inspiration til... Det kan jo være lige præcis. Steiner Kvartalegn, take two! Yes. Goddag, Carsten Hansen. Goddag. Vi skal i dag snakke lidt om dit forhold til højskole. Ja. Og om dit, hvor du selv gik, og hvordan du oplevede. Ja. Og hvor gik du egentlig på højskole? Jeg gik på den skandinaviske designhøjskole i Randers. I Randers, okay. Hvorfor valgte du lige netop den højskole? Men det gjorde jeg, fordi at, jeg kom fra Handelshøjskolen i Herning, og arbejdet med medier og kommunikation, men ville gerne gå mere specifikt til værks og ville ned på skolen for visuel kommunikation, der ligger i Haderslev. For at komme ind der, så skulle man lave en portfolio, og der var ansøgninger og sådan noget. Og det havde jeg ikke de fornødne kvalifikationer til, så jeg valgte at opkvalificere mig på den skandinaviske designhøjskole. Hvordan opdagede du højskolen? Det var faktisk uddannelsen dernede i Haderslev, der gav mig tre muligheder. Okay. Og så så jeg rundt og besøgte to af dem, og så var faktisk økonomien, der afgjorde det. Hvad, den første dag, hvor du var på højskolen, hvad var det så det første, du tænkte, da du sådan trådte ind? Hvad var så det første, hans indtryk af højskolen, kan du huske? Det var utroligt store lokaler. Ja. Der var sådan virkelig højt til loftet. Og så var det, at de var meget unge, og så fattede jeg ikke en skid af dem, der kom fra Island. Nej, okay. Hvad var dine forventninger til det? Tænkte du sådan, da du tænkte, du så det, hvad var sådan, så dine forventninger? Hvad var det, man kan beskrive i sådan en følelse lidt nærmere, hvordan du sådan havde det, da du så trådte ind, eller var du glad, eller var du sådan... Jo, blev du lidt skuffet, eller var det ikke ligesom, du havde forventet? Nej, jeg var meget begejstret for det. Jeg synes, at det var rigtig spændende, og jeg forventede, at
den der faglige kvalifikation, som jeg skulle have, at der var basis for at få den. Okay. Altså, det der lokale, hvor der var grafisk design, det var sådan op i, på en tagetage, hvor der så bare var kreativitet. Det emmede af kreativitet, og vi jo ikke engang startede. Nej. Okay. Hvordan... nu skal jeg finde noget rigtig godt. Hvad kan du nævne et eksempel på en situation, hvor du sådan... hvornår følte du sådan... kom I flow, når jeg arbejdede med jeres kreativitet? Var der sådan nogle gange, hvor du tænkte, det her det kører bare? Ja, det må jeg godt sige. Mm. Der var gange, hvor oplægget var så fedt, og selve undervisningsgangen var så inspirerende, at man blev siddende, mange blev siddende til langt ud på natten, og man havde jo det samme næste dag, så kørte man bare videre, måtte så drikke lidt mere kaffe. Ja. Så det var bare over på den anden side, der var sådan en stor gård i midten af fire længe, og så gik man derfra hen over gården over og spiste det der mad, meget god mad, og så tilbage. Men hvordan havde man det så i kroppen? Hvordan havde det, hvilke følelser gik der så igennem dig i det øjeblik? Altså i de nætter, hvor det var sådan? Altså, jamen det er jo, jeg forestiller mig, at det svarer til sportsudøver, der får adrenalin rush. Ja. Man sidder og bare klør på, kan blive du, ved med at tegne. Kan du bruge det i din sådan fremtidige virke? De oplevelser, du får fra det, hvor ting virkelig kører? Ja, det vil jeg mene. Mit fremtidige virke er jo som lærer. Ja. Og der handler det jo, der synes jeg, det handler om, at man virkelig gløder, altså man ikke får noget som helst, eller nogen til at brænde. Og kan højskolen have været med til at lære dig lidt om den følelse, eller den fornemmelse, eller kunne du have været for uden højskolen i Nej. Dit fremtidige virke? Føler du det nu? Nej, det kan jeg ikke. Tak for at det er fint. Take 3, Steiner Kvarle Line. Go! Ja, og velkommen til dig, Hans Ekblad. Tak skal du have. Det er dejligt, at du har tid til at snakke med mig. Tak fordi jeg må komme. Mads, jeg kan godt tænke mig at snakke med dig omkring din interesse for film. Oh, ja. Ja, det er nemlig... og grunden til, at jeg godt kunne tænke mig at snakke med det er fordi, at du står jo til at skulle ud og lave et større projekt. Ja. Og så har du en hel masse erfaring langt bag dig. Jeg kunne godt tænke mig, at du fortalte lidt om, når du skulle lave det her projekt, hvad gør du så af tanker, hvad gør sådan en film altså af tanker i forhold til det? Ja, det er jo et rigtig godt spørgsmål, Kjartan. Hvad gør jeg af tanker? Jamen altså, jeg prøver at finde min indre Steven Spielberg frem. Visualisere. Tak. Det er op i hovedet, filmen allerede. Begynder simpelthen at se filmen for mig. Det er den måde, jeg godt kan lide. Lige pludselig, så får jeg en åbenbaring. Hvad kunne det fx være? Jamen altså, for eksempel hvis jeg lytter til bestemt musik, så kan jeg lige pludselig se en film for mig med det musik på mig. Ja. Og det tror jeg med sådan en højskolefilm, der har jeg allerede en idé om, hvordan vi skal... Så hvis jeg siger, pas på den knaldrøde gummibåd, ja. Og højskolefilm, hvordan er den så? Ja, se, så nu får jeg, nu begynder jeg allerede at få nogle billeder. Prøv at se, om du kan forklare billederne. Ja. Jamen altså, nu ser jeg, der har vi så Birthe Kær med indover. Vi står og filmer Birthe Kær, og mens hun står og synger, så ser vi nogen, der sejler en rød gummibåd, ja. Hvor de så har højskole logo på for den skole. Ja, for den eksempel. Ja. Bum. Ja. Bum. Spændende. Ja. Helt sikkert. Ja. Men du har jo, det er jo spændende, fordi du har Ekblad Entertainment, ja. Som har lavet et væld af film igennem... Der er ved at være produktion efterhånden, ja.
Hvornår startede Ekblad Entertainment? Jamen jeg tror, jeg altid har haft produktionsselskaber og sådan, men jeg har altid kaldt det noget andet. Men jeg tror, Ekblad Entertainment, den virkelig, den fik fuld flor i 2007. Så det var i forbindelse med dit studie på... Det var simpelthen, da jeg begyndte på den frie, ja. Den frie værskole, ja. At og det du, tog fart. Ja. Og du går jo nu på det sidste år, ja. Altså kan du se en ændring i dine produktioner, som fra da du startede den i 2007? Du må sige, jeg er blevet bedre til at fortælle essensen af historien, eller komme ind helt ind til kernen. Ja. Bliver bedre til at klippe, måske også. Så rent teknisk? Rent teknisk, ja. Det håber jeg i hvert fald. Og det og håber, man kan se også. Ja. Ja, det synes jeg jo rent personligt. Ja. Ja, det er klart at se, hvordan du, at du i hvert fald er dygtig til. Ja. Noget af det, der er interessant for rigtig mange. Nu siger du Steven Spielberg, kender ja. Steven Spielberg, men hvad er, altså hvor finder du inspiration i hvem? Ja, altså Steven Spielberg, det er sådan min... Hvad får du der? Jeg er lige i gang med det. Lige i gang med det. Undskyld, Mads. Det må du undskylde. Det er ikke... Nej, det skal du ikke. Nu kommer jeg helt fra. Ja, altså hvor er det, du finder din inspiration? Altså jeg har sådan, hvad skal vi sige, sådan fem instruktører, jeg altid lige kigger på, og som jeg har i baghovedet, og som jeg næsten kan i hovedet efterhånden. Og den bruger jeg nok. Men jeg vil nok sige, jeg har sådan fem instruktører, som jeg hiver eller stjæler fra. Hvor Steven Spielberg er en? En af dem, og så har vi Quentin Tarantino for eksempel. Oh, ja. Hans lydside er helt fenomenal. Og så har jeg Robert Rodriguez billige måder at klippe på og billige måder at lave film på. Og så har jeg... Hvad har vi mere? Hvad er der mere? Der er jo de tre i hvert fald. Ja, det er godt. Ja. Lige til sidst. Mm. Hvis du hvis du fik 5 millioner ja. Til at lave en spillefilm, der gik direkte til Hollywood. Og der er 5 millioner, det er ikke meget. Mm. Men hvis du fik det... Hvad vil du så tage udgangspunkt? Hvad vil du lave? Jamen, jeg vil nok lave en... måske lidt en kopivare, men jeg vil simpelthen lave et Robert Rodriguez Tarantino dansk filmagtig udgave af... Der er måske lidt forældet, men så give den et twist, ikke? Jeg tror simpelthen... Nej, det skal ikke være sådan noget pusher-agtigt. Det skal være... Musical. Tusind tak for din tid, Mads.